Merkur er den mindste planet i vores solsystem, og den planet, som ligger tættest på solen. Atmosfæren på planeten er utrolig tynd og består meget af hydrogen og helium. Mars. Mars er den fjerde planet talt fra solen og er naboplanet til Jorden. Mars er en stor stenørken med en meget tynd atmosfære, som udelukkende består af kuldioxid. Mars og Jorden roterer næsten lige hurtigt, så på Mars oplever man et slags Marsdøgn, som varer 24 timer og 40 minutter. Venus. Venus er den anden planet for solen og har en tyk atmosfære, som hovedsageligt består af kuldioxid. Atmosfæren er også fyldt med argon, neon, kvælstof og en smule hydrogen. Det store indhold af kuldioxid gør, at temperaturen er meget høj. Den er faktisk helt op på 500 grader. Jorden. Jorden er ca. 4,5 milliarder år gammel, og de første organismer blev dannet på Jorden for ca. 700 millioner år siden. Atmosfæren på planeten består af 3 gasser: kuldioxid, nitrogen og oxygen. Jorden blev desuden også kaldt for den blå planet, fordi 70% af dens overflade er vand. Neptun. Neptun er den sidste planet i vores solsystem og 4,5 milliarder kilometer væk fra Jorden. Neptuns atmosfære består primært af brint og helium, men med få spor af metan. Uranus. Uranus er en gasplanet. Dens atmosfære er opbygget af helium, acetylien og metan. Saturn. Saturn er ligesom Uranus en gasplanet. Saturn er desuden den næststørste planet i solsystemet. Planetens ringe er meget lyse og brede og består af utallige is- og stenpartikler. Jupiter. Jupiter er den største planet i vores solsystem, og den kan ses med det blotte øje fra Jorden. Solen. Solen er en helt almindelig stjerne, og der findes milliarder som den ude i universet. Alligevel er det noget helt særligt for os, for uden solen vil livet ikke kunne eksistere på Jorden. Der findes nemlig milliarder og millioner andre stjerner i universet. Solen er bare en lille bitte stjerne i forhold til så mange andre. Her kan du få et indblik i, hvor lille solen i virkeligheden er. Dette er nogle af de største stjerner, der er opdaget indtil videre. Den største stjerne, der er fundet, er ca. 2000 gange større end solen og ligger 5000 lysår væk.